Så en generelt solid spil og en runde 70 slag, men hvordan er du tilfreds med den score? Ja, men jeg synes, at spillet er godt igen, men alt i alt må jeg vel sige, at jeg ikke holder nok post, for, hvis jeg skal have den rigtig lavet. Så turen, og jeg kunne nok ikke have lavet ret meget dårligt i dag egentlig, i forhold til, hvordan jeg spillede. Men jeg er glad for den måde, jeg spiller på, men mangler at holde lidt post. Ja, det virker uhyggeligt solidt fra 10 til green i hvert fald. Lad mig lige høre på 17, fordi der er jeg bagom Old Course Hotel. Jeg ved ikke, hvad der sker der ved de 10 slag. Nej, men jeg slår den lidt venstre samme 10 slag som i går, for et dårligt leje ude i roffen. Og så skal jeg hakke den frem, og så leger jeg mig lidt dårligere, end jeg regnede med. Så jeg hakker den længere frem i roffen, og så slår jeg heldigvis fantastisk slag derude fra et dårligt leje igen i tredje slag. Ender med at lave 5, så i sidste ende, der var det en okay 5'er, men man håber selvfølgelig på lidt bedre. Hvordan var forholdene derude i dag i forhold til i går? Jeg var meget overrasket over pindene. Pindene stod ikke tæt ved kanterne overhovedet i dag, så nu må vi se, hvor meget det kommer til at blæse. Men i dag, der kan man virkelig lave en god score derude i dag. Forholdene var rigtig gode i torsdags, men der synes jeg, at pindene stod tættere ved kanterne. I dag synes jeg ikke, de stod ret meget ved kanterne, så hvis man spiller ordentligt, kan man give sig selv en masse chancer i dag. Rigtig mange danskere var ude at følge dig. Var det noget, du bemærkede? Jo, det er jo fedt, der kommer nogle tilråb og sådan noget, det er klart, så det er lækkert, men selvfølgelig, når jeg er derude, så prøver jeg selvfølgelig at koncentrere mig det meste af tiden, men det, selvfølgelig hører man det, det er klart. Spillet sammen med Robert Rock, som jo måske ikke var så skarp på tee to green, til gengæld, så var han skarp på greens. Ja, han holder rigtig mange pots i dag, så det er rigtigt. Jeg synes måske tee to green spiller han ikke lige så godt som mig, men han holder rigtig mange pots, så sådan er det jo samtidig, men alt i alt var han skarp i det kort, ikke? Og det skal man være herude, så det skal man være altid, men det var han i hvert fald i dag. Skal du ud og arbejde på noget inden 4. runde i morgen? Nu skal jeg have lidt frokost, så jeg skal selvfølgelig træne lidt short game, men selvfølgelig prøve at spare lidt kraft også. Det var sådan lidt en søvnløs nat i går, ikke? Fordi at jeg lå nummer 71. Inden jeg vågnede op, så havde jeg lidt svært ved at falde i søvn oven på det. Jeg synes egentlig, at jeg spillede godt i går, og så vil man selvfølgelig gerne lige gribe sig med der, ikke? Så jeg har lidt søvn, jeg lige skal fange op lidt op på. Godt, så godt. Vi glæder os til at se dig igen i morgen. Tak, Mikkel.